Hej YouTube, det er Vagrim, det gør jeg, og velkommen til dagens YouTube video. Som I kan se, så kører vi Rim Mistress, ligesom sidst. Så ja, det er jo simpelthen bare skide godt, jo. Interessant. Nå, så holder vi her. Holder jeg lidt for meget ud med det hele, eller? Eller var den bare så pæn, den lastbil her, som var nødt til at stoppe og kigge på den? Det var en dame, var det ikke? Det synes jeg, det ligner. Så sidder vi jo så ligesom her. Google Uge. Så. Så kommer vi afsted.
Hvordan skal jeg få GPS'en, mand? Den er mig den anden vej. Der forsvandt simpelthen lige en lastbil der. Og der forsvandt en politibil. Bot! Fik I chok? Det er sådan en Scania, skal jeg sige. Men med det sagt, YouTube, som jeg ikke har sagt en skid, så vil jeg slutte den her video af for nu. Så, hold nu kæft. Så vi ses i næste video, YouTube. Og husk noget som altid. Say no to drugs, say yes to drugs. Og så ses vi i næste video. Hej.